ind og snakke med Louise, fordi vi skal videre med vores SEO. Så det bliver rigtig Christian. Hvad laver du på Louise Flash? Hvad har du gang i? Nå, jamen prøv at være ret. Altså alt det der chat GPT, jeg ved, at vi behøver overhovedet ikke at have Louise. Så jeg tænker bare, maskinerne til at bare skrive det hele. Prøv at tænke på alle de penge, vi sparer. Alt den gulvplads. Så skal vi køre på hendes tid. Jeg tror, du har læst lidt for meget på LinkedIn og set lidt for meget. Bare glem hende. Christian, nu tager jeg dig lige med ind i rummet, og så snakker vi med Louise, fordi vi har masser, vi skal lave. Så kan du se. Og hun er her stadigvæk. Ja, ja. Velkommen til episode 10. Så er crewet samlet igen. Ja, Christian, jeg er her stadigvæk. Så det er god stemning. Episode 10, vi er kommet langt. Men jeg tænker, vi skal starte med at have lige opgjort, hvad har vi egentlig gjort i de her første 9 episoder i år. Og helt kort og godt, så handler det jo om søgeord og at rangere højere på søgeordene. Det er det, vi har været i gang med. Og vi startede med at lave en søgeordsanalyse. Mm-hmm. Den lavede vi inde i Morningscore, hvor vi fik lavet alle de her mapper og valgt de her forskellige søgeord. Så hoppede vi over på vores website, og vi startede faktisk i bloggen med at opdatere nogle af de gamle blogindlæg, fordi vi fandt hurtigt ud af, at det skulle handle om i år, det var renovation, og ikke så meget at lave nyt indhold, fordi vi har haft de her halvandet år, hvor vi ikke har lavet noget på vores SEO, det var hele ideen med i år. Og der har vi så været rigtig godt i gang med at renovere en hel masse indlæg, blandt andet Christian, der fik lavet troværdige hjemmesider, som jeg tror faktisk, hvis vi lige tager den her, som nu har... Som faktisk performer bedre end alle vores andre søger. Ja, der er bare ikke nogen kunder ud af det. Men det er jo så, hvad det er. Men den ligger så nu på en tredje plads, så det går han jo fryder sig over. Ja. Det er også lidt sjovt. Ja. Det er lidt sjovt. Vi har slået Trustpilot, det er videnskab på den. Ja, super. Så det var ligesom jomfrufødslen for Louise og Christian på at lave deres første blogindlæg. Det gik jo rigtig fint. Jeg var lidt, måske sådan, vi kunne have valgt noget mere relevant for vores kunder, men... Vi kom i gang, og det næste skridt for os, det var så at sige, at vi har så meget indhold, så vi begyndte at introducere den der rule of 30, som er, at vi har så meget indhold på vores side, at vi skulle ligesom udvælge 30 indlæg eller sider, som vi ville optimere mod SEO, og så skulle vi enten slette resten, eller ligesom bare markere, eller hvad hedder det, parkere det og sige, det rører vi ikke ved, fordi det har ikke brug for at blive opdateret. Og det er jo faktisk det, vi har brugt en del tid på siden. Ja. Især Louise og mig, Christian, har ikke lavet så meget. Det er greatest hits, at vi så rød det. Især, du kommer stærkt tilbage. Det bliver godt. Og så gik vi i gang med bloggen. Og I kan se herinde, vi har også fået hjælp af en praktikant, vi havde på et tidspunkt, Marcia, som gjorde det rigtig godt med at lave nye billeder. Så det er måske det mest visuelle, I kan se. Men der er blevet arbejdet rigtig meget på de her blogindlæg. Og vi er næsten færdige med det. Og så har vi jo det også... arbejdet på alle de her, tager vi den danske side, vi har arbejdet på alle de her forskellige funktionssider, hvor vi ligger på det, der vi kalder vores money-søgeord, eller vores konverteringssøgeord, herover i Morningscore, der havde vi en episode, jeg kan lige huske, hvorfor en af dem, nu er det, fordi jeg søger på troværdig. Ja. Der er ikke så meget konvertering på troværdig, Christian, det er jeg ked at sige. Så havde vi de her, og I kan se, vi er faktisk steget en del, gennemsnitligt steget 5 positioner, på de her konverteringssøgeord. Og for at lige opsummere, det vi gjorde, det var, at vi gik ind i Google Ads, og så fandt vi ud af, hvilke søgeord havde ført til kunder, fordi vi havde opsat sporing på vores site. Og nu har vi så de her søgeord, og dem har vi så arbejdet på, blandt andet RankTrackeren her, og de forskellige sider, hvor bedste SEO-værktøjer osv., hvor vi så rangerer. Og vi har simpelthen bare været inde og ommøbler hjemmesiderne, lægge nye billeder op og bare gøre dem bedre. Og det synes jeg også fremgår, fordi de var altså slet ikke lige så gode før. Og det har jo virket med de der. Jeg sidder og gennemgår alle folk, der kommer ind i vores værktøj, alle nye trials, der signer sig op. Og jeg kan jo se, at folk har skriver, at de har fundet os, fordi de søgte på Ahrefs, så faldt der som alternativ, eller de har søgt på et eller andet bedste SEO-tool, eller sådan et eller andet. Ja. Og så har de fundet os værdige hjemmesider. Og vi kan virkelig, nej, den har vi ikke set. men vi kan virkelig mærke en stigning, og det er også det, vi kan se her. Så langt så godt, så havde vi nogle store problemer med hastigheden på vores site, og jeg kan faktisk sige, du kommer nok lige en episode senere med det, men den er endelig blevet green, så Google giver os noget ekstra juice der. Så det sidste, det var, at vi gik ind og legede lidt med AI, og fandt ud af, at det er ikke lige vores, det er godt til research, men det er ikke godt til indhold. Og der, hvor det sluttede,
ved min sidste episode, episode 9, det var, at vi gik ind og viste jer, hvordan man lavede de her forfattersider, og hvordan at vi har optimeret vores side, fordi vi ikke var særlig gode til at fortælle. Hov, det var lige et dårligt eksempel. Vi var ikke særlig gode til at fortælle, hvem der har skrevet et indlæg. Så i det her tilfælde, mig selv, fordi jeg er så vigtig åbenbart. Så her en profilside med mig, og vi fik lavet en rigtig god kontaktside, synes vi selv, og en om os side. Nu er vi gode til at rose os selv her, åbenbart. Og det viste vi så i sidste episode. Så nu er vi her, hvor at tropperne er samlet igen, og vi skal give den gas herfra. Vi er næsten færdige med renoveringen. Hvad skal der ske nu? Ja. Er det et cut? Det er et cut. Så det efterlader os et sted, hvor vi er lige ved at være færdige med den første del af SEO-missionen, som handler om renovation af det gamle. Mm-hmm. Og vi har gennemført en masse missioner. Vi er tæt på vej mod, vi er faktisk snart mod de 10.000, der var målet for hele året i Danmark på den danske SEO. Og den tyske har faktisk taget et kæmpe bump op også. Det kan vi vise i en senere episode. Amerikanske kører også. Ja, rigtig fint. Den kører også fint. Så det er faktisk ret tilfredsstillende indtil videre. Det er ikke blevet den fiasko, vi lidt frygtede, hvor den dykkede helt vildt undervejs. Sådan er det nogle gange, når man går i gang. Ja. Og vi har aldrig haft nogle dyk, hvor jeg har været sådan, nu var det lige kommet så højt. Ja, men sådan er SEO, det går meget op og ned. Man skal kigge på den lange trend, og den har heldigvis set pæn ud. Men vi har lidt tilbage. Vi skal have lavet, så i dag tænker jeg, at jeg vil quiz Christian og Louise i, hvordan er det egentlig, vi beslutter os for, når vi opdaterer et gammelt indlæg med publiceringsdatoen. Fordi den her dato herude, den ser Google, så hvis jeg nu søger på, hvordan virker backlinks ude i Google, så kan I se her, så står der 13. november 2022, 14. september 18. Og det her, folk, de ser altså den her dato, og så klikker de på den, de vurderer nyest. Det gør jeg i hvert fald selv. Der er vi heldige at blive fremhævet herop. Og så er datoen der faktisk... Jo, den er faktisk her. Så den er lidt uheldig, at den er så gammel. Men man kan ikke bare ændre den. Man kan ikke bare opdatere den til at være i dag. Hvorfor kan man ikke det, Christian? Eller Louise. Jeg kan selv bestemme, hvem der svarer. Hvorfor beriger du os ikke? Er det ikke noget, at man skal ændre indholdet, for at man kan opdatere den dato der? Betydeligt. Nej, det er faktisk, det er rigtigt. Og især betydeligt. Helt korrekt, Louise. Tillykke. Du skal opdatere en del af indholdet, før Google tillader, at du også bare siger, nu den publiceret på et nyt tidspunkt. Læg mærke til, inde i vores blog, der har vi både opdateret og publiceret. Og publiceret, det betyder, hvornår er artiklen udgivet første gang. Så hvis man nu omskriver indlægget helt, ikke nødvendigvis helt, altså bare ændrer mange af billederne, som er tilfældet med den her artikel, hvor jeg har tænkt mig, at vi skal ændre en del af billederne, fordi de er meget gamle, og der skal nogle flere billeder på, og vi skal lave noget af indholdet om, og gennemtjekke det hele. Hvis vi laver, lad os sige, 25% af selve teksten om, og laver næsten alle billederne om, og måske endda tilføjer en video eller et eller andet, det behøves vi ikke, så vil jeg mene, at vi har lavet så meget om, at vi godt kan tillade os at ændre publiceringsdatoen. Så jeg vil sige, det kommer lidt an på, hvor meget billeder der er og sådan noget, fordi hvis man ændrer alle billederne, så vil jeg næsten argumentere for, og en lille smule teksten, man skal ikke have 0% af teksten, men en lille smule, lad os sige 10% af teksten, så kunne man godt prøve at opdatere publiceringsdatoen. Vil man være på den sikre side, så skal man nok over 25% af teksten, der også bliver ændret. Men det kan også være at formatere teksten anderledes. Det er altså også en ændring. Hvad sker der, hvis man gør det, og at man ikke har ændret? Så vil det stadigvæk fremgå ud i Google ofte, at det er fra den 12. februar 19. Men de sidder selv med deres egen lille database, hvor de siger, nå, jamen, I skriver det fra det nye tid, men vi kan ikke se, at I har lavet noget om. Så der er ikke rigtig nogen, der 100% ved, hvad der sker, men nogle SEO-eksperter forestiller, der er sådan en lille rød flag for Google, der siger, at de bliver bare ved med at opdatere den. Så det, der sker sådan helt praktisk, er, at Google begynder at ignorere, at I har ændret publiceringsdatoen, så de giver det ikke nogen tillagt vægt, og vi vil jo gerne have dem til. Fordi det, der typisk sker, når man ændrer publiceringsdatoen til nyere dato, og man har frisk og nyt indhold. Hvad sker der så, Christian? Når man har frisk og nyt indhold. Undskyld, det var et dumt spørgsmål. Hvad sker der, hvis jeg ændrer publiceringsdatoen, og jeg har opdateret indholdet korrekt? Jamen, så vil de indhold, der er lagt, det vil jo automatisk blive opfattet som værende af højere relevans. Og dermed? Ja, bliver indekseret højere. Præcis. Så det vil typisk rangere højere, fordi brugerne stille og roligt vil klikke mere på det nyere indhold, så det er faktisk en ranking factor. Så helt korrekt, I er jo gode indtil videre. Godt. Simpel.
Så ikke dig i hvert fald. Så nu går vi ind og laver et indlæg her. Nu skal vi have lavet det her indlæg. Mm. Bør hvad vi... Med, hvad med sådan noget som nye eksterne links på? Meget god idé. Meget god idé. Det er noget af det, man generelt bør gøre, når man ændrer, eller når man arbejder med indlæg. Hvis man kan få et nyt ekstern link ind på sitet, for eksempel fra en anden hjemmeside, det vil være super godt. Det er jo et ekstern link. Det vil være super godt. Men i dagens episode vil jeg gerne have fokusere på, hvordan meget omkring det med datoen og udgivelsesdatoen. Mm. Så skal jeg ændre URL'en? Den her, der ligger heroppe, den der hedder How Backlinks Work. For... Nej, skal du ikke. Korrekt. Bør jeg gøre det i det her tilfælde? Det er tricky. Nej. Jeg vil faktisk sige ja. Hvorfor? Og der er nok, det er faktisk en smagssag. Så jeg kan ikke sidde og sige, haha, forkert. Fordi der er mange, der vil være, også eksperter, der vil være uenige med mig. Men det er, fordi den er skrevet på engelsk. How backlinks work. Og det er en dansk artikel. Jeg vil helt klart lægge den her ned. Ind i her. Og så gøre sådan her. Og så sige, okay. Kan jeg gøre det her? Og så bare opdatere. Og så ændre publiceringsdatoen. Nej, du skal stadig ændre lidt mere, skal du? Jo. Og jeg vil ikke ændre URL'en, før jeg har ændret indholdet. For jeg vil kommunikere til Google. Hey, jeg har lavet noget nyt. Nu ændrer jeg også URL'en, som afspejler og publiceringsdatoen. Den ændrer man jo ikke. Hvis man sidder i WordPress, så ændrer man publiceringsdatoen hernede. Published on. Så kan man bare vælge her 2023. Og så den dato, man har. Prøv at ramme den dato, hvor I rent faktisk har lavet ændringen. Altså lige nu. Det behøver ikke være på klokkeslæt. Det er ikke så vigtigt. Men det er godt at ramme den dag, man rent faktisk har publiceret en ny ændring. Så det er sådan, jeg vil gøre det. Og som sagt, typisk vil jeg ikke ændre URL'en, fordi man skal passe på, fordi det kan skabe, hvad hedder sådan noget, det kan faktisk forværre rangeringerne i et godt stykke tid, fordi den her, hvis man har noget indhold, der allerede rangerer på Google, så er det dumt at ændre det. Og hvis URL'en giver god mening, og der er måske endda et søgeord i og sådan noget, hvis man ikke, og hvordan finder man ud af det? Jo, om en landingsside fungerer godt. Altså om den rangerer godt på Google. Jeg vil tjekke det i morgenskår. Præcis. Det kan man tjekke i morgenskår. Det kan man også tjekke i andre værktøjer. Nu sidder vi i morgenskår. Det nemmeste vil nok være, ja, enten helbred eller søgeren eller oversigt. Man kan faktisk gøre det på mange måder. Men jeg vil nok bare tage den her. Nu er vi inde og redigere den. Så skal vi lige tilbage. Sådan der. Og så tager jeg egentlig bare URL'en her. Og så smider den ind under landingssider, ind under helbredet. Søger jeg bare efter den her, og så kan jeg bare lige folde den ud, og så kan jeg se, at der er allerede 22 søgeord, men så kan jeg gå ind og trykke her, og så kan jeg se præcis, hvilke søgeord, og hvor meget de bidrager med. Og den her, og grunden til, at vi opdaterer det indlæg, det er fordi, vi har allerede lavet den her analyse, hvor vi kunne se, jamen den ligger lige på vippen til at blive interessant, men den mangler noget juice. Og det jeg også kan se lige nu, det er, at den ranker jo allerede på nogle interessante søgeord, så vi kunne godt komme til at ødelægge det ved at ændre URL'en. Men det er en kalkuleret risiko, fordi den ranker ikke så godt. Den er ikke forretningskritisk, den her side for os. Så jeg vil faktisk ændre URL'en, fordi jeg synes, det er træls, at det skrives på engelsk. Det tror jeg ikke er godt. Mm. Så en tommelfingerregel, det kunne være, at man siger, jamen hvis vi har en virkelig, virkelig skidt URL, og vi kan se, at vi ligger i 20'erne eller 30'erne eller noget i den dur, jamen så er det ikke en risiko overhovedet at gå ind og ændre URL'en. Så er det tværtimod noget positivt, og noget, der vil på sigt kunne gavne os. Ja, for man skal have den langsigtede effekt. Så hvis man er bange for at tabe noget nu, så skal man ikke gøre det. Nej. Yes. Så det vil jeg gøre her. Så forkert? Nej, det er en smagssag, men jeg vil gøre det her. Det er faktisk som udgangspunkt korrekt, hvad I sagde. Godt. Det er faktisk, hvad der er i at skulle op det til indlæg. Jeg vil sige, det er utrolig effektivt. Og vi har gjort det på rigtig mange af vores indlæg på det seneste, og vi har faktisk kunne mærke, at de steg i rangeringen få dage efter. Ja. Bare fordi, at vi har ændret selvfølgelig indholdet, og så har vi så... Vi har faktisk været så dumme, at vi har ændret indholdet. Jeg har selv siddet med nogle indlæg, hvor jeg har ændret alt indhold. Bare lige glemt at ændre udgivelsesdatoen. Når ja, så gik jeg ind og rettede den efterfølgende, og så bum et par dage senere, så var det faktisk det, der var det, den sidste ting, der gjorde, at den lige fik... et nyk op af. Jeg kunne i hvert fald se et par dage efter, at så steg den. Så man kan jo ikke være sikker med Google, men det virker til at være det. Så det var lidt en kedelig quiz i dag, fordi I svarede rigtigt på det hele. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde nogle svære spørgsmål. Ja, endelig. Men det var emnet i dag. Altså, det er publiceringsdato, og hvornår man kan gøre det, og hvorfor man skal gøre det. Så cool. Cool. Vi ses i episode 11.